Hej. Velkommen til. Tak for det. Hej, jeg er Torben. Vi har jo indkaldt jer til en samtale her, angående underretning, vi har fået modtaget fra Stines skole, som I nok har læst på brevet, vi har sendt jer. Vi skal lige snakke om Stines trivsel i dag, og hvilken underretning altså de bekymringer, der er for skolen, og hvorfor de har den. Vi får at vide her fra skolen, at Stines trivsel er gået lidt nedad. Hun fungerer ikke så godt i skolen, altså fagligt og socialt. Og hun har mange konflikter med nogle piger, og også rigtig mange fraværsdage, hvor hun slet ikke dukker op i skolen. Så jeg vil faktisk bare lige høre jer om Torben. Det er dig, der bor med, for det meste, der har Stine og hendes lillebror og Sofus derhjemme. Hvordan oplever du hende egentlig derhjemme? Kan du se nogle ting, altså hvorfor skolen er bekymret for det? Nej, altså nu har jeg jo været indkaldt til flere samtaler førhen. Det ved jeg ikke, om du ved noget om, men jeg har jo været til flere samtaler, og der har jeg egentlig sagt det samme. Jeg føler, at derhjemme, der har hun det egentlig fint. Vi har det meget godt sammen, og jeg synes, hun er en sød pige, hun gør det, jeg beder hende om. Vi hygger tit sammen og så videre, og hun lader til at have det meget godt derhjemme. Så er der vel nogle gange, hvor jeg har lidt svært til at få tiden til at løbe op, da jeg har et deltidsstudie, og jeg går til karate en gang om ugen, og så passer jeg også 2 børn. Så ja, altså nogle gange har jeg lidt svært ved at tjekke op på hende, men det er jo bare, fordi jeg måske ikke har lige så meget tid, men jeg føler, hun har det meget godt derhjemme, og jeg kan ikke se, hvad det er, der skulle gøre, at der er mistanke om mistrivsel, eller at der er mistrivsel. Det ved jeg ikke rigtig, hvordan hænger sammen. Jeg sidder lige og skriver, det er for, det er fordi jeg har noget notatpligt, hvor jeg skal skrive ned. Selvfølgelig. Men du nævner det med, at du kan ikke se det. Har du prøvet efter du har modtaget underretning, men nu nævner du også, at du har været til mange skolehjemsamtaler. Har du prøvet at snakke med Stine efter skolehjemsamtalerne angående, hvad det kunne være, at lærerne har fortalt dig omkring de ting der? Ja, altså, jeg har jo hørt det før fra hendes diverse skolelærer, og hver gang jeg egentlig prøver at spørge hende ind til det, der lukker hun ligesom ned med, at far, nu skal du ikke køre det psykologipis på mig. Jeg læser jo til noget psykologi ved siden af som deltidsstudie, og der går hun på en eller anden måde i forsvarsmodus, man kan sige det sådan, med at jeg ikke skal spørge hende ind til, at jeg ikke skal køre de der psykologiske tricks på hende, så hun lukker på en eller anden måde ned, når jeg prøver at spørge hende ind til det, så jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor hun har det sådan, selvom jeg spørger hende ind til det. Hvad med dig, Hanne? Har du oplevet noget af de ting, der nævnes? Altså nu har min relation ikke særlig stærk med Stine. Jeg får ikke set hende så meget. Jeg har et fraværende, så jeg kan ikke rigtig svare på de spørgsmål her. Hvordan kan det være, at du er fraværende? Altså, hvad mener du med det? Ja, nu har jeg nogle graviditetsproblemer, siden jeg gav fødsel til min 3. søn, Chalte. Og han har også nogle hjerteproblemer, som jeg ligesom skal tage højde for. Min ekskæreste, Jens, han tager ikke rigtig højde for os. Så jeg har meget stress og meget travlt med ligesom at skulle prøve at hjælpe Chalte her. Ja. Nu nævner du, at du har nogle hjerteproblemer. Altså, er det noget, du får? Ikke mig, Chalte. Hvad? Chalte har hjerteproblemer. Hvad med dig selv? Jeg har graviditetssmerter. Får du behandling til det? Ja, jeg er blevet sygemeldt fra mit arbejde. Så du er hjemmegående lige nu? Yes. Ja. Og Torben, hvad laver du egentlig nu? Nævnte du har noget deltidsstudie ved siden af. Arbejder du også, eller er det bare, deltidsstudie og så derhjemme? Nej, jeg arbejder nemlig også fuldtid. Jeg arbejder fuldtid, har et deltidsstudie, passer 2 børn, har noget karate en gang om ugen med mine venner. Jeg har nogle tætte venner, jeg ser. En af dem går også til karate med. Så jeg har ligesom et socialt liv, jeg prøver at få til at hænge sammen med familielivet og arbejdslivet osv. Og det gør jeg jo også, fordi at
vi er i bund og grund alle sammen har brug for penge og skal forsørge 2 børn. Og det går op, men det går lige akkurat op til, at det fungerer og så videre. Men det er lidt svært at få det til at gå op, når jeg har 2 børn, jeg skal passe. I modsætning til Hanne her. Så jeg har lidt svært ved at få økonomien til at række ud over det nødvendige. Ja. Nu med du gik på noget deltidsstudier som psykolog. Ja. Hvad arbejder du med til hverdag så? Pause. Social og sundhed? Jamen, jeg arbejder som social- og sundhedsassistent fuldtid, og så har jeg så det her deltidsstudie i psykologi. Ja, deltidsstudiet og arbejder fuldtid karate, og så har jeg så også lige de her venner, jeg prøver op. Så er der også noget familie selvfølgelig. Jeg besøger også mine forældre jævnligt, og mine børn ser også deres bedsteforældre tit, så det er de også glade for. Så ja, det er egentlig det. Og så har jeg så førhen haft lidt svært ved at rumme det. Jeg har haft efter sigende noget begyndende stress, hvor mit hjerte er begyndt at banke lidt hurtigere. Nu hvor jeg reflekterer lidt over det, så kan det jo godt være, at det hænger sammen med det her tidspres, som jeg nu er udsat for. Jeg tænker ikke, jeg vil spørge mere ind til til jer og Stine. Jeg tænker selvfølgelig, at vi skal have nogle flere samtaler. Måske også nogle med Stine, hvor vi kan prøve at finde en løsning på det hele. Ikke? Fordi jeg tænker, at vi alle sammen godt vil Stine det bedste. Så er I på til at kunne mødes, hvor I er sammen, og måske med Stine med, eller bare måske en af jer med Stine til nogle flere samtaler? Det er jeg. Ja. Jeg har jo været til mange af dem efterhånden, men ja, jeg vil jo kun det bedste for Stine, så ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Så vi har jo lige i dag har vi jo bare lige snakket om underretning og hvad skolen er bekymret for, og så prøvet lige at se jeres perspektiv på det, ikke? Det vil jeg jo, som sagt, jeg har skrevet meget ned, som vi har snakket om, og det vil vi tage med videre og se, hvad de andre samtaler skal omhandle om, og hvad vi kan gøre, og hvad vi kan prøve på at gøre for Stine, og med jeres hjælp selvfølgelig, ikke? Ja, så vil jeg bare sige tak for samtalen. Tak for det. Tusind tak. Tusind tak.